Louise Burgård på mål. Ja. Hvem tør? Og nu med en redningsprocent på 100. 100. Det er udmærket. Schieppa lægger sig frem. Det nyder de i Viborg-lejren. Stine Jørgensen skulle vel stort set bare ramme målet, ikke? Altså ikke at sige noget dårligt om Burgård. Hun er sikkert rigtig, rigtig god til at stå der anden gang mellem kampe.